Så blev det jo den tid på året igen, uge 5. Skiferie. Bilen er stoppet med tre ekstra mennesker i år. Så turen går til støten. Hvor ellers? Skal I med? Så blev det lørdag morgen her. Og vi overnatte over på hotellet her bag i Grums. Så vi kunne komme lidt tidligere på ski lørdag. Så nu er det bare det sidste stykke derop. Vi ses i støten. Så er det sidste stykke op mod støtten, efter vi har overnattet her. Lige at strække benene og nyde naturen. Og det er hele holdet, der er afsted her. 4 styks. Og lidt sol. Så bliver lidt flere lidt senere. Vi skal lige nyde udsigten her. Så bliver jeg hentet skikort. Hvad er det med skikort? Ja. Så kom vi her. Første tur. Og første tur på toppen. Lige skiene er lige kommet på. Så alle skal lige prøve sit udstyr lidt af. Og styre sin energi. Og så må vi ned og lege lidt. Endnu en gang støtten. Jeg er sgu nummer 1 i Sverige. Jeg går jo bare til sådan lidt løb og leger lige og skal lige på igen. I dag så er det på tværs af det hele heroppe og løbe lidt rundt. Og så gennem skovene kan man. Hvis nogen lyster. Der er hygges efter en skidt dag. Det er søndag. Folk er trætte. Folk går ondt i fødderne. Brokker så ekstremt meget i hvert fald. Og sådan er det. Så er vi taget over i det, vi kalder gryden, eller ravinen kalder vi den herop. Så kan man lege lidt fra side til side. Så kører vi ned.
op og stå. Stor dreng. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take control. I can feel the paradise before my world implodes. And tonight had something wonderful. My bad habits lead to late. Efter en dejlig solrig skidag her, med sådan lidt slap af og lidt hygge, så er vi over på Mountain Lodge Hotellet og spiser aften her. Det kan anbefales. Og så kan vi se alle hytterne, der ligger rundt omkring her. Og vores er lige opad der. Så også godt se ud.
Men så kommer der lidt nyt sne i dag. Det er ikke tosset. Så siger vi tak til stueetagen derinde for denne gang. Uge 5. I støben på ski. Den er lige pakket klokken præcis 8 nu. Og så går turen langsomt mod Danmark. Skal vi lige have en sidste udsigt ud over det hele herfra. Det er en flot morgen. Så på gensyn, og tak for denne gang.